Ja, goddag, og velkommen til MA Brother TV. Yeah, man. December special igen. Ja. Eller, december er det jo blevet, og vi nærmer os den 24. Med små. Man kan nærmest ikke vente mere. Nej, det er jo helt ved at skrige maven efter. Ja, man vil gerne frem juleaften til det bedste. Og nemlig stemningen. Så har vi valgt et julespil, fordi at det var vi i humør til. Ja. Og du har en. Dagen. Og så er det dig, der vælger først. Jeg skal være julemand. Julemanden. Så er den her. Santa Claus. Er det bare ondt ud? Frost. Det ligger til navn. Frost. Og det er, og vi kan sige, det er lidt ligesom, det er lidt ligesom Tekken på en eller anden måde. Åh, slap af. Jeg er fandme hårdt til den, jeg kan godt mærke, at det er. Du får fandme ingen chance. Slap af, slap af, slap af. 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 What the fuck? Det er sindssygt. Han er krumtrykket. Der var han, han er krumtrykket. Hvad fanden? Det var ikke sådan noget chok for mig. Øj, jeg vil lige ved at lave mit totalt meget næseangreb der. Du har ikke chance mod julemand. Ah, det er du også ikke sikker på. Nej! Ja. Det var faktisk lige så lidt at købe sig selv i nakken. Som... Hvem vil du være? Jeg skal være ham der elfenbenen der. Elfenben? Ham med en fisk næse. Så jeg prøver at være julemand. Det gik vist rimelig godt med dig. Ja, det betyder ikke, at det går godt med dig, jo. En ny baggrund. Der kommer altid en ny baggrund. Hvorfor går jeg tilbage nu? Hvorfor? Så slå til! Jeg kan ikke lave sådan en... Okay. Sætter du varme på mig? Sætter du varme på mig? Ja. Jeg er fed og grim. Eller langskægget i hvert fald. Fuck! Jamen, det skal julemanden være jo. Han skal være sådan lidt langskægget. Yeah. Fuck! Ja, yeah, det var lidt. Skyder du mig bare der? Det kan jeg lige så godt. Du står lidt væk, tænker jeg i hvert fald. Skyde dig. Du er lige så godt. Ja, lige så godt. Ja. Og jeg vidste lige ved at... Nej, jeg har dig. Sætter du bomben på mig? Sætter du bomben på mig? Jeg ved ikke helt lige, hvordan jeg hopper, men det virker ikke så godt. Så! Kan du mærke presset? Kan du mærke presset? Smule heldig har man lov til at være, jo, ikke også? Ja, en lille bitte smule heldig. Hvorfor står du på mig? Det forstår jeg. Du skal ikke sætte dem på mig. Det gør det heller. Jeg vil ikke hard. Jeg vil ikke hard. Hvorfor vender jeg mig ikke opryder? det forstår jeg. Det gør jeg. Slap af. Jamen, du fortæller nu. Sådan der. Nu vender du rigtigt. Dobbelt. Sweet. Sådan. Slap bag! Kan du ikke lige tage i gang mere? Så jeg lige kan få lov til at være... Jo, jamen så lad os prøve. Mark vil godt tage 3-0. Eller... Jeg skal være The Iceman, eller ja. Snemanden. Så er ham her Quickie. Den her elfenben, der. Elfenben. Så er vi udenfor igen.
der er jeg mit dilemma, kan man. Nej, du bliver ramt af hovedet, Jan. Altså, det er utroligt let. Når kan jeg få noget mod der? Okay. Ah. Nu skal du mig den her omgang, hva'? Ja. Det er også det eneste, du får lov. Jeg kan sgu godt. I lidt i livet, eller? Ja. Der er altså ikke så meget at komme efter at sige der, hva'? Skal jeg bare gå, eller hvad? Jamen, det er noget lort. Nej, jeg synes faktisk, det er okay. Det var en spændende kamp. Til at starte med var det utroligt spændende, og så blev det bare mere og mere simpelt. Jeg er ikke enig. Nej, det kunne faktisk være anden kamp. Var rigtig, rigtig simpelt. Nej. Det var også bare det sidste. Men tak fordi, at I så med ja. I vores gode julespecial. Julespecial. Glædelig jul. Se frem mod jul.